Alle werden entdeckt, also auch nicht jetzt. Ah ja, der Weg ist gerade der Geist. Hi, willkommen zu einem Video, der Geist. Und wir sind Geist, wenn hi, willkommen zu einem Video, der Geist. Es gibt Brauen in Tisme, in Nymanas. Ja, ich lasse mange der Video, der Geist. Da weiß nun ja hart, smagt für. Sind ja ich halt an einem Video. Ja, der Geist zu der Versehen haften, wenn er ist. Alle Videoer ausklokken for eksempel lidt over 10 eller 11 eller 12 eller 1 måske 2, jeg ved det ikke. Jeg har aldrig mere med sådan nogle 3 videoer eller den anden. Har jeg lavet noget for videoer? Nu skal jeg bare rigtig træt. Jeg har lavet en par videoer hvad noget jeg åbenbart så jeg har lavet nogle videoer før. Hvor jeg lavede en video over klokken 1. For eksempel 2 eller 3 eller 4, jeg kan ikke huske hvornår. Da jeg har lavet senere videoer, end det plejer jeg at gøre. I dag, så skal vi teste med den her orange monster. Den hedder Ultra Sunshine Sunrise Monster. Jeg har prøvet den før. Smak den 1000 gange eller sådan noget. Kom fra jer, Hermes. Kom her til mig. Kom her til mig. Nå, min hund er også at se. Freja. Hvad så, Freja? Ja. Jeg er alene hjemme. Det er hyggeligt. Og Jens, hvis du sender video i går, så skal vi huske, at vi skal lave den channel der på YouTube. Og se, hvem der kan få flest. Ikke? Og vinderen, han er... Ja, vi behøver så ikke lave, vi behøver så ikke lave YouTube, jeg er lige glad. Vinderen, han får i hvert fald... vinderen giver en monster. Det er i hvert fald en farve, der er. Også lækker sådan noget der, ikke? Lad os prøve den her. Det er klart den smag, jeg har prøvet den 100 gange. Jeg prøver bare den dag. Den smager faktisk af appelsinagtigt, kan man sige. Plus lidt Fanta. Den er ultra. Sorry. Ja, det smager sådan lidt det. Jeg har prøvet den før, 1000 gange. Det smager rigtig godt. Jeg tror faktisk, jeg har prøvet den næsten 20 gange, faktisk. Altså, jeg har prøvet den hvide, den grønne, den har jeg prøvet sådan 50 gange. Og den lille af. Det er sådan 20 gange også, tror jeg nok, ligesom den her. Jeg finder den faktisk. Det er bare noget siger, det er ikke noget jeg ved. Det er bare noget jeg gætter på, hvor mange gange jeg smagte. Det er ikke fordi jeg ved det. Hvor mange gange jeg smagte de forskellige monster. Men jeg gætter på, at den her smagte ikke 20 gange, fordi den er så pisse god. Jeg ved godt, Jens, altså Jens, jeg tror ikke du kan lide den her, men den lysegrøn var sådan der paradise, jeg godt, guys. Den skal jeg prøve. Okay, smag i morgen. Så hvis den her video kan ramme 5 likes inden i morgen, så lover jeg simpelthen, at jeg laver nogle streams også, og går live på Instagram. Så lover jeg at lave en ny testmanding video sammen med Jensen, her, min bedste ven, han kommer i morgen kl. 2-9 i 8 timer, så det kan være, at der kommer nogle aftenvideoer også, det finder ud af. Jeg kan sagtens filme, jeg kan prøve at filme, mens jeg cykler, mens Jens køber løbehjul. Så hvis I gerne vil have sådan en video, så smid en masse likes på min video. Husk at subscribe også, og tryk på klokken sådan af. Så ved I, hvornår jeg lægger en ny video, og det vil selvfølgelig ikke gå glip af. Undskyld, hvis jeg snakker så hurtigt, var fordi man kan altså ikke høre, hvad jeg siger. Det betyder, at jeg snakker meget hurtigt. Og jeg prøver at snakke langsomt, det er bare lidt svært. Men jeg øver mig. Hej, må jeg sige. Hej, Freja. Det er min ud. Freja. Op der. Dyk. Så... Hvad fanden? Fuck det, hvad er det der kamera? Ja, det er bare det jeg vil sige. Selvfølgelig håber jeg, at vi gerne vil se sådan en video morgen til smagning med Jens, hvor vi begge to prøver en lysegrøn monster. Jeg har prøvet den før, sammen med alene. Jeg har bare aldrig prøvet med Jens før. Så
Er det okay? Jeg håber, det er okay. Så er der noget kommentar, hvis det er okay at lave en test med Jens. En test med Jens, fordi han skal prøve den, og jeg tænkte, hvorfor ikke filme det på YouTube? Og så skal vi lige forkøle det, yes. Og jeg skal overhovedet spille noget CSGO eller noget som Borsen med Steam. Hvis jeg også kender Steam, så skriver jeg i beskrivelsen. Hvis I gør, så forsøger vi på det. Se hvad I finder ud af. Men ja. Hvis I ikke kan se min Instagram opslag det nyeste, så gå ind og tjekke ud på min Instagram. Jeg kan ikke finde noget, jeg kan desværre ikke finde en link i beskrivelsen, men altså jeg kan, I ved, hvad, jeg ved heller ikke hvad jeg hedder, jeg hedder Runesten10. Så jeg kan, I kan gå ind og follow mig. Gå ind og følge mig og se en like en masse billeder også. Ja, jeg håber, det sætter stor pris på. I kan også følge min Twitch. Det er Rune 4062. Det er det, det hedder. Gå ind og følg mig, hvis jeg lyst til det. Jeg glæder mig til den der masse streams. Og så kan I også ja, I har ikke min snap. Nej, ikke en snap, det gider jeg ikke. Jeg har ikke at min snap, fordi jeg kommer alligevel til at bare fjerne jer alle sammen, fordi jeg gider ikke være venner med for andre personer, hvis du står mener. Ja, fuck det der info der. Det var lige meget. Jeg er træt. Jeg vil bare sige, hvis jeg gerne vil se nogle videoer i morgen og streame sig live og eller andet muligt, eller vil det mærke noget, ikke? Så husk at skrive nogle kommentarer, om det er en god idé, ja eller nej. Skriv det der kommentarer, når om I hvad for nogle monster, I har smagt deres kiks. Skriv det der kommentarer, hvad for nogle monster, I har prøvet, guys. Og er det ikke? Jeg kan se min hund, hun gik, hun stod, hun sad lidt derovre og slap af. Ja, det var det, jeg ville sige. Husk at skrive en kommentar, alt det der. Like, subscribe, så på klokken. Vi ses næste gang i en ny video. I må have en fortsat god aften og god dag. Ha, hej!